så er du flyvende. Det behøver jo ikke at lægge det rundt nogle steder. Nej, men det er meget godt bare for lige at se, hvor meget den svinger deroppe. Vi kan gå en tur ned i Newsroom og få en autentisk vidensoplevelse. Når er den oplevelse? Ej, hvor er det dumt. Hej. Lige ved at larme sådan noget 360 graders kamera her. Markven. Ja. Det har jeg gjort her. Jeg har forstyrret dig med det. Med det opkald. Det er 2 ting. Dels det sagde vi noget planer service. Der kommer til at være billetter til. Du må gerne lige der på elvinduet i forhold til Vestegn, ja. Ja, og hvad det er bare, de skal gå på. Men de har mit nummer. Ja, men også bare nu, om de ved, om det er dem, de Margareta Vestager von Cotton. Det slukker igen her.